Det passer til det danske vejr, du. Nej, hvor er det sødt. Jeg synes du ikke? Ja. Ja. Men den klæder dig da, Mogens. Jeg synes du ikke? Jo. Jamen, jeg synes også, jeg blev helt overrasket. Den der fregat, vi skal sejle i, det er en... Godmorgen. Det er dejligt. Jeg tog lige en lille filmhold med. Det er bare i orden. Der kommer mange der væk. Det er det eneste, jeg tænkte på, vi har glemt vækselpenge. Har de fætter ud? Det har. Jeg har lige sat den der vand ned i. De er ikke tunge, hva'? Nej. Det vil være klar til at sælge. Den bil kan jeg bare købe op. I kan bare hente den op. Der er ingen problemer i det, vi kører. Så er det... Nu er så, vi spørger, hvis nu I kender, hvor meget koster de så, når de er vandskade? Det er jo faktisk bedre af. Det er det der med os. Det med de poser der. Ja, jeg passer nogen på. Ja. Jeg er bare her. Han var på tur sammen med hans 2 knejder. Ja. Det kan jeg da til. 2 næste år, var det ikke? 2 næste år. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Det er jo lige det rigtige sted, så. Ej, det er simpelthen helt turen værd, det her. Så. Vil du have billede med dit kamera, eller hvad? Ja, det kan vi godt. Lige sådan trække til og fra. Ja, du skal herom og være med herom. Nu gik han lige ud af billedet. Birte, hun er ikke så hurtig endnu. Hun må godt lige få kameraet. Skål og god rejse. Skål og tak. God tur. Hip, hvor der hæskas. Lige fisk. Ja, bare ved siden af hinanden, tror jeg. Det er bare, du holder nu til gæsten, så du ikke riger. Ja, det er fint. Men sådan er det en ansmør. Jeg har været faldet. Har I ikke 2 hold over? Det er luft. Vi falder lige baglæns. Kommer nu. Ja, den er med. Og det var lige så meget for at vente på jer. Bare roligt. Det skal vi nok klare. Vi klarer det lige om ganske få minutter. Det kan vi se tit. Så, Så kører vi stille og roligt. Kan I have det godt? ja. God tur. Tak. Ja. Jeg er med til at bare om på røntgen. Ja, men ja, og du kan bare sige til, at jeg har 2 hernede. Lige heroppe, mens I lige støder fra. Ja, det er fint, uden at vælte til siden. God tur. Ja, god tak. tur. Vi er væk på, kan jeg fortælle jer. Ja, det kan vi se. Vi skriger godt frem. Vi håber, det flasker sig for jer. Jeg glemte det. Ohoi! Det var godt. Vi kan også se, at den siver lidt. Og I ikke tabt noget endnu. På tynden hul. Det er vandtrykket. Ja, vi er nødt til at lægge til. Ja. Jeg vil lige have en whisky. Så var I heldige, I fik en smagsprøve, tror jeg. Kan vi komme ind i det hul der? Det ser jo godt ud. Du sidder stille igen. Og går du i land? Sådan, hvis Jeg kan se, Jens han holder øje med... Det vil jeg kalde en for Hvad var der lydmand. skete der? Det var bare krus. Det var nogle kro. Skål! Skål! Held og lykke med det. Ja. Held og lykke med resten af turen. Fremragende det her. Ja. Vi er lidt bagefter tid. Vi kan se, at det er et fantastisk team, der har taget vare om den der del. Det må man sige. Pas på hovedet, Jens. Nej, jeg mente undskyld. Ja, smil, vink for pokker da. Yeah! Dunk, siger jeg.
Jeg går over foran ham. Der bliver holdt øje med jer. Det er godt. Se noget deroppe. Det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud, det her. Det er faktisk de flotte søspejdere. Tror du, der er nogen af dem, der er fedtfindeklippet? Fortsat god tur. Jo, tak. Var det fordi, du vidste, du havde min telefon? Ja, du også, Per, du har også rigtig fået sømandstrøje der på. Ja, Ja, så er det. han har også fået udstyr på. Ja, det sagde det vi Eller under. under, eller hvad det nu er, det hedder. Pas på her. Hvad laver I nu? I skal altså ikke kendre nu her, det kan jeg godt sige. Du får en 200 liter whisky bag. Det er det. Ja. Vi skal på den anden side af broen. Jeg har ondt her på skinben, fordi jeg er juleben, så jeg kan også 3 år yngre end mig. Nu vil vi ikke sige, at du ligner en nisse. Nej. Så er det længe siden, jeg har været i bad. Ja, det er jo den tynd, der hang bag spis. Jamen det er jo så i orden. Så må vi jo... Hvis I har vi ikke nogle små glas. Ja, det ser jo fint ud. Ikke så meget for det her. Nej, det er I vel ikke. I drikker jo ikke sådan noget. Nej, men vi står heroppe ved broen, hvor vi havde der hvor vi skulle være jo. Kan vi ikke bare gøre det? Og så ser vi glade ud. Det er vi. Det er jo en smal sag at sejle ned igennem Karup Å. Men så god. Hvor er I nu smidt de andre tomme flasker, jeg havde helt oppe ved Høgel? Ja, det er dem, der sejler sådan forbi, så hister her jo. Med det her, vi har kun. Så kan vi ikke bruge. Vil du halve vægten bag træet? Kan I ikke smide de to der? Hvad? Dem? Ja, så finder jeg bare nogle andre. Ja. Fra 35 op efter. Det er også rigtigt. Du vil ikke have proppen af det uden, og der er ingen nummer eller nogen ting. Ja, det er bare til at blive. Nej. Det var til de 4.